Vi har fået de her shield dækkende hjem. Helt sprit nye. Som man kan se, så er der refleks her. Og der er refleks her på synlighed, når det er mørkt. Man strammer til her rundt om brystet på hunden. Det kan du gøre på begge sider. Så det passer netop din hund. Det samme er der mulighed for at gøre her under brystet. Især ved handehunde, så de ikke kommer til at tisse ind i dækkene. Der er bagbenstropper, så dækkene sidder fast på din hund. Der er justerbar her halsbånd, så du kan sætte linen fast direkte her. Der er en lille lomme til en høm-høm-pose. Og så er der en smart lynlås her, så du nemt kan få din hund i dæknet. Indvendigt, der er lækker kvalitet her af lun flis, så din hund holder kroppen varm, når det nu bliver rigtig vinter.